Ja, det er jo stort set perfekt, at jeg sådan har en rød stribet trøje på, Marimekko. Fordi nu vil jeg optage og sige goddag til nisserne og til julen. Det er jo ved at være tide. Det er jo den 3. december i dag, så nisserne de skulle have været frem for lang tid siden. Den første, der så gerne vil sige goddag til jer, det er den gamle nisse her, som har været med på udsmykningen i Salling i sin tid. Den har jeg fået af min farmor. Den siger goddag, goddag, goddag. Den næste, vi så kunne sige, det er måske den nyeste nisser i samlingen, som var med i julegaven sidste år fra Videnscenter for Landbrug. Så det er et nissepar her, som stadigvæk har mærkesætterne siden på. Men de kan også godt få lov at sige goddag, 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 goddag. Det er sådan de indkøbte nisser, fordi resten af dem, jeg har, de er vel næsten hjemmelavede. Vi kan jo begynde med de 2 troldenisser, hvis vi kan kalde dem sådan, som oldemor har lavet med fine strikkede trøjer og krøller. Det var ikke rigtigt. Det var den forkerte nisse til den ene her. Vi skal have troldenissen frem. De 2 troldenisseparret frem her. Med fine strikkede trøjer, som oldemor har lavet, og fine hjemmelavede sko. Og prøv at se her, hvor hun har nogle fine mamelukker på. De siger i hvert fald også goddag, goddag, goddag. Så kan vi tage ham frem, jeg havde før. Ham med brillerne her. Og vi skal lige have den til at sidde ordentligt. Og hans makker, eller hans mage her. Nisse. Par også med fine strikkede trøjer. Og fine sko på. Og de siger også goddag, goddag, goddag. Og så er der de ældste par nisser. De er tilbage, det står her fra 1990. Og de har træsko på. Og fine forklæder, hvor der er broderet 1990 på. Og dem har oldemor Else også lavet. Og de siger så også goddag, goddag, goddag. Og så kan vi selvfølgelig godt lige tage Rudolf her, som jo egentlig bare er et tøjdyr, og ikke hjemmelavet noget som helst, og han er lidt genert, så han siger ikke goddag, goddag, goddag. Så kan vi gå over til dem nogle andre hjemmelavede nisser, og der kan vi, det er også for oldemors, og de er så faktisk et år yngre, end dem vi så lige før. Det er par her, som oldemor, eller min mor, Lenes mormor, Asmus' mormor og Frida og Carlas oldemor har lavet. De er fra 1991, og de har nogle fine veste på, hvor der bagpå står finurlig og Dorthea. Det er vist nok en synonym for mig, som hedder Dorte, og min eksmand, som hedder Finn. Det er et par fine nisser her, og jeg plejer at gøre det, at jeg sætter Dorthea heroppe på. Og så er hun Maria, og så får hun det her fine lille, jeg skal lige vende det om i forhold til kameraet, filtede nissebarn her, og ligger her, det er så Jesusbarnet. Og så synes jeg også, at der var en lille filtet hund i stedet for, den er lige blevet væk, den kan jeg ikke lige finde, som plejer at følge med dem. Men det er en del af julekrybben her på Skejbytoften, fordi vi mangler jo de vise mænd, og de kommer så her, og de vise mænd, det er de her filtede nisser. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad det hedder. Den ene skulle vel egentlig være mørkhåret. Det kan så være ham med... Nej, nu gik det ud. Nå, det er nu lige meget. Nu optager den i hvert fald, jeg ved ikke om jeg optog før, men skærmen er lige sort. Men her er nisserne i hvert fald, de filtede nisser, de vise mænd, og så er der også en hyrde her, det har man de røde prikker på. Han plejer at have, og de siger også goddag til jer. Og så er der endelig de filtrede klatternisser her, som min datter Lene også har lavet, og de siger også goddag, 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 goddag. Og endelig, for det hele måske skal være lidt mere gudeligt, så kunne vi måske også, men de er også købt, se de her små nøgne engle, som jo svæver op i luften med julesang og salmesang må det jo hedde. Og de siger så også goddag, goddag og god jul 2013. Ja, det var så det.